I bøgeskoven er der brugt rigtig mange grønne farver. I 1800-tallet der kom der rigtig mange nye grønne farver til rådighed. Nogle var blandinger af berlinerblå for eksempel og cadmiumgul. Meget kraftige farver. Andre kunne være koboldblå, nekromgul eller også cadmiumgul. Og så var der en grøn farve, som hed Schweinfurtergrøn, som faktisk var en arsenholdig farve, som viste sig at være meget giftig. Der er rigtig meget spændende om kunstnerens arbejdsproces, vi kan se i malerierne, når vi analyserer farverne. Men nogle gange er vi så heldige, at vi i motivet kan se, hvordan kunstneren arbejder, som i Binds maleri.